Det er noget sølv lort med det fjernsyn. Man behøver ikke at sætte nyt i, nu for de genudsagelser, det er pis, de har fra TV Nord. Dem har vi jo set for 10 år siden. Du kommer indenfor. Ja, ja. Så det er bare, vi skal huske at hvad det er for en lort, vi har set. Det er gratis kanal, de har fået. Jamen, der er endnu ved at koste strøm på. Nå, du giver ikke meget for de udsendelser, der bliver sendt på den nye kanal der, TV2 Nord. Men de er da ikke gået revpist ind nu og sat i fjernsynet. Mind du det? Altså, alle de genudsendelser? Ja. Ja. Så tyder den anden dag, der tyder svensker om formageren og alt sådan nu. Og så kan vi få det revpist fra TV Nord. Det er nu sat i. Der er simpelthen for mange genudsendelser, eller hvad? Ja. Hvad skulle de sende i stedet for? Jamen, de skulle da sende nogle nyere ting, i stedet for det revpiste, man har set sommeren i gang. Hvad tænker du på? Hvad er det for nogle programmer? Jamen, det er sgu da på dig. Det er gratis kanal, de har. Der er jo et deløs. Jeg kan godt forstå, at det er gratis. Der var nok heller ingen, der kunne tåle godt at se. Nej, går og laver de programmer jo. Nå er det. Men nu laver vi også et af de nye programmer, der hedder Genbrugspladsen. Har du set det? Ja. Ja, det har jeg sgu set. Nå, har du? Ja, ja. Og hvad så det? Hvad synes du så om det? Er det også noget revpis? Jeg kan godt sige, at jeg er holdt op med at lukke op for det lort. For hvad er det nu med H-sit, der kommer der i? Nå, jamen det er jo et af de få nye programmer, vi har. Ja, ja. Kan du slet ikke se noget? Jo, jeg kan se, der ikke rejse kanalen. Det var fanden penge, man betalte for. Der er også et tæt, de der udsatte, vi så før, som vi brækker os. Nå, men nu.